På Bornholm, hvor at vi arbejder med Rødovre håndbolds U19-piger og deres mentale hvad skal man sige, tilstand på holdet, når der er, de spiller, hvordan de påvirker hinanden, når der er, at de er i højeste beredskab, hvordan de kan støtte hinanden bedre, og hvordan de kan blive bedre til at kende hinandens forskelligheder ved hjælp af Facet 5, som vi har brugt som rapportværktøj i den her sammenhæng. Ja, og vi bruger netop Facet 5, som jo meget målrettet er erhvervslivet og personlig udvikling for voksne mennesker. Hvad har du haft overvejelser omkring, hvordan vi kan bruge det i sportens verden? For det første så er der jo rigtig meget, hvor der er samarbejde på meget intensivt plan, hvor jeg tænker, at det ligner noget af det, man gør i erhvervslivet. Og det, som der også er det her, det er relativt unge mennesker, vi arbejder med. Så på den måde, så er de meget modtagelige over for, hvordan de kan bruge de her ting i deres ting, fordi de har egentlig et højt drive på at være succesfulde i det, de laver. Men det arbejde med Facet 5, det er jo meget sådan et individuelt projekt. Hvad tænker du omkring det i forhold til at fungere som hold? Der tænker jeg, at det med, at de kender sig selv bedre, så lærer de også de andre bedre at kende. De kender deres egne styrker og svagheder, og de får en større respekt for de andres styrker og svagheder, som de så kan bruge aktivt, når de er på banen sammen og som hold. Vil det ændre noget på deres kommunikation på holdet, og hvordan tænker du, at det vil se ud på banen? Jeg tænker, at de vil blive langt mere opmærksom på, hvordan de kan have en støttende adfærd, og hvordan deres egen adfærd og reaktioner på det, de laver, vil være, hvordan det påvirker holdet, når det er i gang med at spille en kamp, for eksempel. Så når nu de træner håndbold, lige i øjeblikket, der træner de teknik på banen, og senere så skal de arbejde med deres mentale træning. Hvad tænker du, at de kan bruge det til fremadrettet i deres liv? Jeg tænker, at de kan bruge det til både at blive bevidste om for eksempel noget med deres egen behov. Der er nogle af dem, der kan have behov for at være træde tilbage og passe sig selv lidt, når de har været meget intensivt på i en periode. Det er jo noget, hvor de kan bruge det både i deres private liv og deres arbejdsliv i øvrigt. De kan også bruge det til at hvile mere i sig selv, fordi at der kommer den her større accept af, hvem er jeg, og hvad er det, jeg kan bidrage med? Hvad er mine styrker i samarbejdsrelationer, og specielt nu selvfølgelig håndbold her. Vi er i hvert fald rigtig spændt på, hvordan eftermiddagen kommer til at gå, når vi skal arbejde med Facet 5 i en gruppesammenhæng. Helle og jeg, vi skal også se på, hvordan holdet performer i kamp, og bruge det som eksempler på, hvordan man kan styrke både kommunikation, men også samarbejdsadfærd. Det bliver spændende. Det bliver meget spændende. Ja. Glæder mig. Ja. Jeg håber, at Facet 5 kan skabe en større forståelse for hinanden og hinandens behov, når det er, at vi står i en masse tilspidsede situationer. At det bliver klarere, hvem der gør hvad og hvorfor tingene sker. Og også hvorfor det er, at nogen bliver mere frustreret eller udtrykker sine følelser på en anden måde. Sådan så, at man skaber en forståelse for den, der står ved siden af, og som hold, og kan bruge det aktivt i evalueringen, men også i det arbejde fremadrettet. Jeg tror, det er mere eller mindre størstedelen af, hvordan man performer på banen, at man har forståelse og respekt og kommunikation med den, der står ved siden af. Håndbold er en holdsport, så alt, hvad der kommer til at foregå, er som hold. Man vinder, og man taber som hold, så det er også den, der står ved siden af, man er afhængig af. Og derfor så er det, at man kan forstå, og man kan udtrykke sig til hinanden, og man har respekt for hinanden, det er afgørende for, at man både kan vinde på håndboldbanen, men også bare helt generelt skabe gode resultater. Jeg har fået det ud af det, at sådan, man har jo lidt fået det ned på skrift, selvom der var nogle ting, man måske godt vidste, at man ligesom sådan var, eller hvad man siger, som person, men det var på en måde meget fedt at sådan få det ned sådan sort på hvidt. Og måske også sådan lidt ubehageligt, for der var jo også nogle sådan lidt negative sider, som man også godt lidt var klar over, man havde, men sådan, ja. Ja, jeg synes, man bliver lidt mere bevidst om, hvordan man selv er, og man lægger lidt mere mærke til det, også når det så er på papir. Ja, jeg synes også, det har været fedt, mest i forhold til de andre egentlig også at se, hvordan vi egentlig er ens på mange punkter. Man kender lidt hinandens styrker og svagheder, og hvordan man reagerer i forskellige situationer, sådan, ja, så man ligesom lærer, hvornår man er bedst, og hvornår man måske har
brug for at blive hævet lidt op, eller blive hjulpet lidt hen. Sådan. Ja, også i forhold til, når vi spiller så meget på banen, at kende hinandens svagheder, også, så vi også kan hjælpe hinanden, når man kommer ud i nogle situationer. Og også bare generelt sådan vide, hvilke situationer hinanden er gode i, så man kan ligesom få det bedste. Ja.